Nothing can stop me. I'm all the way up. 내 라드랑 야 마차 나스다 이게 맞지? 야야야 Okay.
det ham, der spiller med i pokalen? Det er ikke noget vejle. Yeah.
Ich werde übertragen, den ich werde.
Sorry, Michael. Did I have a space? I just don't know. Right,
Ja, iskold. Gør det det? Jeg har nogen af straffe i går. Tre hele straffe. Vi stræk. Skidslæng. Thank you.
He
skyer. Thank you.
I just want to
Ben
så ikke også have en advarsel for at aflade tilbage? Thank you.
Even better.
Hold fejl. To skud. Eva. Yeah.
Nej. Det er vi det. Thank you.
Royal Binion lagt op. Hans til photoshoot eller et eller andet. Næste kamp for Løbæk. Næste linje på udbane. Ved Malik mod Fjellemi. Lodhams. Hvad siger du på United?
United, det var pretty good. Spiller United, de gør 2-2 igen. Så er det sikkert også. Nej, han har vundet de 10 kampe i streng. Nej, han har vundet de 10 kampe i streng. Nej, han har vundet 2 kampe i streng. Nej, han har vundet hjemmebane. Meget sympatisk for Nej, det ikke vinder. Thank you.